det overraskede måske også mig selv lidt, hvordan det gik på den vingbakke fra start af i hvert fald. Jeg synes, det gik meget godt fra start af, og det har måske også noget at gøre med, at i forhold til, at når jeg spiller angriber, så har du hele tiden, du har hele tiden det der pres i ryggen og det ene og det andet, og der har jeg måske ikke haft, hvad skal jeg sige, være ærlig at sige, at der har måske ikke haft størrelsen og fysikken til det. Så når du kommer derned, så har du ligesom hele banen foran dig, så er det nemmere, og du har mere tid og plads et eller andet sted. Så det kan også være, altså det er jo også en faktor, der spiller ind til, at det har hjulpet mig til at komme nemmere ind i det selvfølgelig. Så det må være det, og så sammenholdet truppen i øjeblikket er bare outstanding. Så jeg har også haft ekstremt mange samtaler med Mensa, både frem og tilbage om, hvordan han gjorde, og hvordan han havde det dengang, at han skiftede fra offensiv. Så ja, selvfølgelig var det. Altså, og det viser jo også bare, at det kan lade sig gøre 100%, fordi at han var måske heller ikke førstevalg dengang. Og det var så, det var den vej, han tog, så jeg tænkte også et eller andet sted, hvorfor skulle jeg så ikke også kunne gøre det? Og så er det bare en kæmpe hjælp, at han har prøvet præcis samme tur, fordi at så kan han ligesom give råd til, hvordan der var ledes, både offensivt og defensivt og det ene og det andet. Et eller andet sted, så er det jo, det er jo en kantposition. Altså, du forsvarer bare lidt mere, end du plejer. Så ja, offensivt, der skal jeg egentlig bare kunne det, som jeg altid har kunnet, komme noget fart og komme en afslutning og indlæg og alt det, jeg nu har kunnet førhen. Og så skal jeg måske bare, altså det, jeg skal tage til mig, det er det der med, at man skal løbe, du ved, lige de ekstra meter ned i den anden ende, og så skal jeg selvfølgelig lære at placere mig ordentligt, sådan at jeg ikke bare spænder frem og tilbage totalt. Men nej, altså det ligger tæt op ad kanten, så det igen, det har været, jeg vil ikke sige nemt, men det har i hvert fald været nemmere at blive klar til den position i forhold til, at man er så meget mere offensivt, og vi har bolden så meget, som vi har, så er det defensivt, det skal nok komme, og det er det, vi lægger på lige i øjeblikket, og så skal det nok komme på et tidspunkt. Jeg fik lov til at træne med den potentielle start 11, der efter Max han måske lige skulle ses til, men nu må vi se, det er Niels, der stiller holdet, og jeg venter bare spændt. Altså, det er lidt ærgerligt med Kevins skade, eller hvad man kan sige, men så må jeg gribe chancen nu jo, altså, og så håber jeg på det bedste. Jeg tager det, som det kommer, og ja, jeg arbejder ekstremt hårdt lige i øjeblikket, og har ligesom indset, at det er det, der skal til. Så nej, en start 11, det ville jo være kæmpestort for mig, jo. Det har jeg ikke prøvet, og det er det, jeg ligesom går efter, selvfølgelig er det. Så men først og fremmest er det egentlig bare ved at hjælpe holdet så godt som muligt, men ja, altså at starte inde i Horsens, det ville være kæmpestort.